Take it away, Karina. Ville Søvndal siger, at han vil have valg nu, så jeg står lige og overvejer, om jeg skal stille mit spørgsmål på engelsk, nu hvor Ville Søvndal gerne vil være udenrigsminister. Der er måske ikke så mange, der vil kunne forstå svaret, så jeg tror bare, vi tager den på dansk. The ice is melting at the poles. Oh yes.